Det er jo sådan i Danmark i dag, at hvis man er samlevende, så har man ikke automatisk arveret efter hinanden. Og der går nogle myter om, at hvis man er boet sammen 2 år, så arver man automatisk hinanden. Og det passer altså ikke. Er man samlevende, og man har et ønske om, at en samlever skal arve, så skal man oprette et testamente. Og der er ingen undtagelser. Man skal lave et testamente. Hvis det er, at man så laver det her testamente, så kan man jo bestemme, at ens samlever skal arve det hele, og så undgår man, at ens forældre, eller ens, den, man der nu sidder tilbage, forældre kommer og siger, så nu kan du godt få hjem til mor og far, fordi afdødes forældre har altså løbet med hele formuen, hvis det var, at det stod i afdødes navn, huset for eksempel. Så man skal simpelthen få oprettet det her. Hvis det er, at de samlevende de har børn, så vil det være børnene, der kommer til at arve, hvis en samlever afgår ved døden. Der vil heller ikke der være automatisk arveret, men trods alt bliver det så i familien. Men det vil komme i et forvaltningsinstitut, og det er først den dag, de børn de bliver 18 år, de vil komme til at sidde på det hele. Og det er jo ikke det, folk i dag ønsker. Hvis de bor sammen, så ønsker man primært, hvis man har taget beslutning, at det er den, der sidder tilbage med fællesbørnene, som skal arve mest muligt, og så må børnene få deres arv efter længstlevende den dag, længstlevende ikke er her mere. Det vil typisk være den konstruktion, man laver, hvis man er samlevende og har børn. Har man ingen børn overhovedet, så står vi så i situationen af, at det vil være afdødes forældre, der kommer til at arve, fordi man ikke har det her testamente. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, hvis man er samlevende og typisk bor i et hus, man ejer sammen, at man får skrevet et testamente, sådan at det er den, der sidder tilbage, der har mulighed for at blive boende og leve et liv, selvom den første ikke er der mere. Hvis man har hver sine børn, så bør man igen tage stilling til, skal de børn, som man nu får for eksempel sammen, og de børn, man havde i forvejen, ønsker man, at alle børnene de skal ligestilles. Det er sådan nogle ting, man tager stilling til i et testamente, fordi man oftest jo ønsker, at den, der sidder tilbage, måske skal have mest muligt, fordi man stadigvæk har en alder, og måske ikke har så stor formue, så gælder det om at hjælpe der. Så når man typisk går ind i testamentet, at når den længst levende så afgår ved døden, så skal først afdødes særbørn, eller dem børn, man har fælles, at de så eventuelt bliver ligestillet. Men der er alle muligheder for, det kan jo være, at der er et sort form i familien også, eller et person, der er handicappet, eller et eller andet specielt, som gør, at man tænker, at det er ikke smart, at de skal arve, eller det barn skal arve på lige fod med de andre, så kan man også selvfølgelig fordele det, som man nu synes, man finder mest rigtigt over for alle de børn, der nu måtte være, uanset om det er fællesbørn eller særbørn. Altså det er sådan, at hvis man vil være helt sikker på, at det ikke opstår problemer omkring indsigelse af et testamente, som man har lavet, så bør man oprette det som et notartestamente. Fordi så er det dem, der kommer og siger, at her er problemer med gyldigheden af det her testamente, som har bevisbyrden for, at man som aflader ikke var i stand til at handle fornuftmæssigt, dengang man oprettede testamentet. Hvorimod laver man det som et vidnetestamente, som også er gyldigt og lovligt, så er det de vidner, som var til stede dengang, man underskrev på testamentet, som har bevisbyrden for, at ham, der var aflader, han var i stand til at handle fornuftsmæssigt. Så der kan selvfølgelig opstå tvister, men opretter man det som notartestamente, så er risikoen for tvister rimelig lav. Et testamente skal man nok regne med, det koster fra 3.500 plus moms og opad, alt efter hvor kompliceret det testamente er. Men hvis det er det, der holder en tilbage, at nu skal man af med ca. 5.000 kroner, når man også har betalt sin afgift til statskassen, fordi man skal ind forbi en notar og skrive under, så kunne man helt sikkert godt lave en aftale med advokaten om, at man fik en afdragsordning, så man kunne få lavet en så vigtig disposition, mens man trods alt stadigvæk er i live, selvom man måske ikke har så mange penge.